Jeg skal da love for, at vi har fået sand i træskoene siden det sidste afsnit, og at der for alvor er dømt rally nu. Men lad os starte, hvor vi slap i det sidste afsnit, nemlig i Nador i Nordmarokko, hvor jeg samlede Mohammed og René op, som arbejder hos Scania i Danmark til dagligt. Det er blevet lørdag, og vi har lidt tid til os, inden vi skal ud til selve startområdet, hvor starten den skal gå på mandag. Vi vælger at køre et smut ude forbi den lokale Scania-afdeling her i Marokko, for at se, hvordan sådan en den ser ud her i Afrika. Mohammed, han er jo oprindelig marokkaner, og derfor behersker han faktisk det marokkanske sprog perfekt, og det kommer os til gode rigtig mange gange på den her tur. Blandt andet, når man vil proviantere lidt ekstra olie til vores værkstedscontainer. Og så var det jo, at jeg drømte om at få nogle ægte marokkanske marokkobuder, som vi har hørt så meget om i vores barndom. Og lige præcis dem skal vi ud finde på det lokale marked. Så har vi fået købt marokkopuder og er klar. Og rent faktisk, så er der en dame, der hedder Hanna, der har ringet til os. Hun har et udkald, fordi hendes turbo måske er stedet af, og hende skal vi ud og hjælpe lige nu. Hanna og hendes far er på vej ud mod startområdet, og de får lige pludselig en fejlmelding, og de mener, at det er turboen, der går i stykker. Vi tager derud og ser, hvad der er galt, men takket være vores dygtige mekaniker ombord, så kunne vi hurtigt konkludere, hvor fejlen den virkelig lå. Hvad laver du, René? Vi er lige ved at skifte en interkugler her på en Isuzu. Hvorfor? Den er rest flækket. Det er tidlig i gang. Drengene får hurtigt pillet den her interkugler af bilen, og selvom Nador faktisk er en ret stor by, så er der ingen her i byen, som har en interkugler til den her Isuzu liggende på lager. Og lige præcis derfor må vi så gå andre veje. Vi må nemlig se, om vi kan reparere den. På en af de lokale hovedgader finder vi en smedje, og Mohammed for at forklare dem, at de skal svejse interkuleren sammen igen, og at der skal lægges forstærkninger over for at forebygge samme skade igen. Men hvad nu, hvis den skulle knække igen, altså gå i stykker samme sted igen? Vi beder den lokale smed om at lave et rør, som har samme fitting, som den her interkuler faktisk har. For hvis nu den skulle gå i stykker, så kan man jo erstatte den med det her rør. Derved mister man godt noget af effekten, fordi man ikke længere kan køle selve ladeluften, men man kan i det mindste køre videre, tror vi. På med den gamle, nye intercooler, og afsted det går for Hanna og hendes far. Og vi skal faktisk samme vej, fordi vi skal cirka 200 km syd for Nador, hvor startområdet til selve rallyet det ligger. Alle køretøjer skal gennem et sikkerhedstjek, hvor man kontrollerer den tekniske tilstand. Om der er værktøj med på selve køretøjet, om der er tilstrækkelig tankkapacitet til brændstof og naturligvis en førstehjælpspakke. Derudover bliver alle køretøjer udstyret med en tracker, som samtidig er den enhed, de kan tilkalde teknisk hjælp med, eller medical hjælp, som det hedder så fint, altså en læge, hvis de skulle få brug for sådan en. Derefter kan man så endelig få sit startnummer på køretøjet, og så er man officielt en del af rallykaravanen, som skal kæmpe sig 6.000 km over stok og sten hele vejen til Dakar. Hver dag er der fra ledelsens side en briefing vedrørende rallyet. Her får man at vide, hvor de forskellige kontrolposter er, fordi den her rally er ikke en rally, hvor man kører på en afmærket vej, og det hele er spærret af, og man bare kan give gas. Man skal faktisk sammenligne det lidt med et orienteringsløb. Man får tildelt nogle koordinater, og de her koordinater, dem skal man krydse, og hvis ikke man rammer dem, så bliver man straffet med en tidsstraf. Og kører man for stærkt gennem byerne, så får man yderligere tidsstraf, fordi det kan ses på trackeren.
Vi kører med som serviceteam, uden at vi rent faktisk har et team, som vi skal servicere. Fordi jeg er med for at snuse lidt til det her, for at se, hvad the real way to the car egentlig er, og hvad det kræver for at kunne køre med i det her rally. For hvem ved, måske skal vi deltage med en lastbil på et senere tidspunkt. Så vi står altid op sammen med alle serviceteams og kører rent faktisk sammen med dem på serviceruten frem til næste målområde. Er det koldt i Afrika, eller hvad? Ja, åbenbart. Der er sgu is på taget. Og når nu vi kører sammen med serviceteamet, så er der nogle af dagene, der har vi mere tid end andre. Fordi at motorcyklen kører en længere rute gennem terrænet, og den tid, den bruger vi på at nyde terrænet, nyde de mennesker og kultur, og især maden, som vi møder på vejen. Der er ikke noget bedre. Husk like og subscribe. Landskabet her i den nordøstlige del af Marokko er meget stenet og sindssygt flot. Vi kører tit gennem lange slugter, og nu man har kørt 20 km op i en af de her slugter, og der lige pludselig kommer et skilt, hvor der står, at den kommende tunnel kun er 3,60 meter høj, og vi er 4 meter høj med vores 8x8, så kan man altså godt blive en smule presset. Foran os kører en af de andre servicebiler, som jeg vurderer til at være 4 meter høj. Og Radek fra Tjekkiet, som har kørt den her bil, han har faktisk været her før, og han drøner bare direkte igennem den her tunnel. Så jeg vurderer, at der også er plads til os. Vi ses. Vi ses. Hvad var det for en bold, du fik, lille ven? Okay, bye bye. Hen mod aftenen, så rammer vi et ørkenområde, og det er her målområdet rent faktisk er for den første etape. Det her sted, det er som hævet ud af 1001 nat, og stemningen, den er bare helt perfekt. Den ægte Sahara-stemning. De første kører kommer i mål efter en sindssygt lang dag, både på sten, i klipper og i sand. Men dagen, den er langt fra slut for dem, fordi når først de er kommet i mål, så skal motorcyklerne vedligeholdes, der skal lægges nye koordinater til dagen efter, der skal spises, og hvis der er tid til det, så skal der rent faktisk også soves en lille bitte smule. Jeg møder Lars igen, fordi Lars har mødt jeg allerede i Spanien, fordi han havde kørende på sin rallymotorcykel hele vejen til Spanien for at tage færgen over til Marokko, og ham mødte jeg på målstregen her på etape 1 igen. Lars har kørt dagens næst hurtigste tid, men han er en smule bekymret, da motoren ikke helt lyder, som den skal. Vi får fundet værktøj og et stykke René frem for at se, om ikke vi kan hjælpe ham. Alt imens Mohammed får gjort vores camp klar og fundet vandpipen frem. Om morgenen er der typisk liv i lejren, inden solen står op. Alle starter deres motorcykler op for at være sikre på, at de kan starte. Og madvognen er altid den allerførste, der forlader lejren. Fordi de skal være klar, når de første biler og motorcykler kommer i mål igen. Lars har fået sammen sin cykel igen, og han skal jo starte som nummer 2 i dag, fordi han kom ind som nummer 2 i går. Så nummer 1, han starter først, og så starter Lars. Og så er der lige pludselig nogen, der har startproblemer. Og dem får vi selvfølgelig også hjulpet med vores servicecontainer. Kunne du tænke dig at følge videre med os mod Dakar og se, hvilke udfordringer der venter os, vores team og alle de andre kører derude? Hvem der kommer på røven og virkelig får brug for hjælp? Se, når vi kører over de allerfedeste bjerge og bare opleve den allerfedeste rallystemning her med os. Så like og subscribe, og så ses vi snart igen her på kanalen. Møgne her fra Marokko.